der er ingen tvivl om, vi sidder her og hygger os, det er en skrivebordsøvelse, men når man er i det, så er det ikke sjovt. Nej. Altså det er jo måske der, hvor man kan sige, man har brug for at være så godt klædt på til, at man træffer de rigtige beslutninger. Fordi det er tit, når man er presset, så træffer man nogle gange nogle lidt dumme beslutninger. Hvad vi også kan se, det er jo så, at den hyppigste fremkommende type af hændelse, det er simpelthen menneskelige fejl. Ja, og hvis vi skal gå endnu længere ind i trakten, så er det jo faktisk, at vi kommer til at sende noget til den forkerte modtager. Ja. Og Datatilsynet er jo meget fokuseret på den her funktion, der hedder autocomplete. Som jo egentlig er, jeg tror de fleste af os kender den, når vi sidder og skriver en mail, jamen så behøver vi kun at skrive 1, 2, 3 bogstaver, og så kommer resten af mailen frem. Ja, min erfaring siger mig også, at Datatilsynet ofte faktisk gerne vil kunne se, at der er sket noget, netop fordi, som vi siger, de fleste fejl, der sker, det er menneskelige fejl. Ja. Så det er på langt hen ad vejen også en kende, hvad skal man sige, bemærkelsesværdigt, hvis der er fuldstændig clean slate hele vejen rundt. Ja, det er det. Og prøv at se, som vi sagde før, nu er det gået 7 år. Ja. Og hvis du har drevet virksomhed 7 år, og du ikke har lavet en eneste fejl. Det er jo faktisk næsten imponerende. Jamen jeg synes næsten, enten så er man ekstremt doven, og så kommer tingene helt af sig selv, eller så er der noget, man har overset. Ja. Det må man næsten sige. Og nu for at få det overblik, opdaterer du programmerne, når det er, der står de klar til opdatering. Det er der er rigtig mange, der kan komme ind. Ja. Have noget styr på noget antivirus, firewall, kryptering. Ja. Det er ikke altid faktisk verdens mest besværlige øvelse, men det kræver ligesom, at man sætter sig opgaven for. Backups og den her træning i mistænkelige e-mails. Tilbage til det her med, at er dine medarbejdere godt nok klædt på, og du sørger for at involvere de rigtige mennesker i alle de her opgaver, så er det en rigtig